Så nåede vi til den sidste dag. Søndag morgen på korpsrådsmødet 2010. Det var slet ikke så slemt, som jeg egentlig troede, det ville være at tage på korpsrådsmøde. Tørre nisser, store dokumenter, grundlov og regler. Ja, det er da ikke meget, man har mærket til det. Selvfølgelig er der de ting, der nu skal være. Men sådan er det jo i et stort korps. Spejderkorps endda. Men tænk på alt det andet indhold. Hvor har det været fedt. Alene det, at vi i går fik besøg af både Maja Haslebo og jægersoldat, eller tidligere jægersoldat, Nikolaj Molkelet. Det var lidt vildt, at de gider komme til vores lille bit forening og fortælle om henholdsvis anerkendende tilgang til tingene og personlig selvudvikling. Ja, det er jo lidt sjovt at tænke på, som Nikolaj sagde, at folk de er mere bange for at stå på en scene end for at dø. Men det er jo nok rigtigt nok. Ja, det har i hvert fald været spændende. Og så var der jo lounges i går aftes. Helt sikkert også noget, der var værd at besøge. Sikkert stemning. Så var det egentlig også dejligt at se alle de andre på planen. Se de gamle venner. Ja, og så selvfølgelig få en ny bunke af venner. Det er selvfølgelig heller ikke helt af vejen. Næsten helt trist, at det hele det er ved at være slut. Men der går selvfølgelig kun et år, så vil vi komme afsted igen. Hvis ikke der er nogen andre i en gruppe, der vælger at kuppe den plads.